vi arbejder begge to med autister, og har autisme inde på vores private liv også. Og så synes vi, det var spændende at høre en voksen fortælle om, hvad det vil sige at være inde i sådan et hoved. Jeg bruger det rigtig meget. Altså, man kan læse til meget, og man kan gå til mange foredrag med folk, der har læst sig til noget, men der hører det fra en, der selv har det og ved, hvad hun taler om. Det går direkte. Ja, det er rigtig godt. Jamen, det er det der med, at man ikke skal tage noget for givet. Man kan ikke bare sige, jamen, vil du have den eller den, eller hvad synes du, eller sådan nogle åbne spørgsmål kan man simpelthen ikke stille. Og det, vi andre tænker, det er ikke et åbent spørgsmål. Det er det bare for nogen, at man skal bare være så konkret og så ensporet i det, man spørger om, eller det, man forventer. Altså, jeg synes også, det var ret god, hvor hun forklarede med hendes søn, der skulle igennem over 100 trin, til han kommer fra hans værelse, til han får lavet en mad. Altså, det, hvis man lige er bevidst om nogle ting, så tænker jeg også, at de børn, vi passer, de kan komme lidt nemmere igennem dagen, hvis vi er dygtigere. Ja. Og skærme de der sanser, når man kan se, hvor meget det påvirker ens humør og ens evne til at rumme noget, hvis man allerede er fuldstændig overloadet bare på sanserne. Så man slet ikke kan mere, at man skal være endnu mere opmærksom på, hvad der kan genere. Men jeg tænker, det er jo forskelligt, hvordan familien er ramt. Altså, jeg synes, det er svært at give sådan et entydigt svar. Nogen har søvnproblematikker, og nogen har udadreagerende børn, og nogen har stille børn, og nogen har børn, der ikke spiser. Altså, skal bare lytte meget til forældrene, tænker jeg. Jeg synes, det er... Man kan nemt synes noget og mene noget, men det er ret vigtigt at høre dem, der er tættest på, faktisk. Ja. Altså, det var en kæmpe hjælp, da vi fik en diagnose på vores søn derhjemme. Det gav en helt anden forståelse fra sagsbehandleren og fra skolen, og det gav en helt anden hjælpemuligheder. Jamen, rigtig fint. Altså, jeg kan kun være taknemmelig. Der åbner sig nogle døre, som der ikke har gjort alle de andre år, kan man sige. Fordi nu kan man kalde det noget. Så vi har kun været glade for det. Ja, så vi er på vej. Ja.